lige, hvad vi har fået hjem. Sådan en lækker, wuffy hundeko i størrelse 100 cm til bare 4,79 kr. Her er plads til den store hund. Og der er sådan set også plads til dig og en lille hund, hvis du har det. Hvor er det? Så har vi jo julekalender til hunden på vores webshop også. Og der er altså julekalender helt fra 45 kr. Hunden skal jo ikke snydes for en julekalender.